great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you laugh to yourself. And I see you shine in every color, resting your head. Så befinder jeg mig simpelthen lige i Hellerup, hvor at jeg lige har sat Simon af. Han skal lige have ordnet nogle ting inde i det center, der ligger herinde. Jeg tror, det hedder Waterfront, måske. Og jeg har selvfølgelig skaffet mig en lille kaffe. Jeg var lige heldig, at der ikke lige var nogen mennesker her, så jeg følte mig tryg i at kunne snakke til jer. Jeg kører simpelthen videre nu ind til byen, fordi at jeg rigtig gerne lige vil en tur i Arnold Busk. Bare lige for at kigge selvfølgelig. Jeg skal ikke have noget. Sådan er det jo altid, ikke? Og så vil jeg også gerne lige en tur i Sarah, hvad man kalder det. Jeg siger Sarah, men det er ikke så moderne af mig, tror jeg. Fordi at de her toppe, jeg har på, og Katrine, hvis du ser med. Jeg har set, at du også lige har været inde og købe nogle flere, og det kan jeg godt nok godt forstå, fordi de er så behagelige, og man kan bruge dem til alt. Så nu går turen altså videre derind. Og man kan da i hvert fald ikke sige, at jeg ikke har styr på mine drinks, fordi vi har det hele med. Vand og kaffe. What more do I need? Nu vil jeg simpelthen sætte GPS'en til Israels plads. Det skulle kun tage sådan noget 12 minutter herfra, synes jeg Simon han tjekkede. Så nu må vi se, om det er rigtigt. For jeg skal også være tilbage igen om sådan halvanden times tid-agtig. Så nu må vi se. Ikke særlig godt signal noget den her pik heller. Okay, der er kun 4,8 km. Perf. Super. Så nu slukker jeg for Easy Park, og så går turen endelig ind mod Indre By. Og den her video har været sådan lidt underligt startet, eller hvad man vil sige. Fordi at jeg tror ikke engang, at jeg har introduceret jer til den her video, eller sagt hej eller noget. Så hej og velkommen til den her video. Vi var jo inde på Reffen den anden dag og spise noget tidlig frokost. Nej, sen frokost, tidlig aftensmad. Og der filmede jeg bare nogle klip derindefra. Jeg endte faktisk overhovedet ikke med at vlogge videre eller snakke eller noget som helst. Så nu filmer jeg bare videre i dag. Det tænker jeg, I er okay med. Men lad os smutte ind til København, og så ses vi bare derinde. Der gik cirka en gang to sekunder for jer, og så var vi simpelthen herinde. Jeg har lige parkeret bilen ved Israels Plads. Det er P-hus, der ligger der. Det er altid der, jeg parkerer, når vi er herinde i byen. Fordi jeg kender P-huset. Jeg ved, hvor tingene ligger henne i forhold til. Og så skal jeg ikke stresse over at parkere det her monstrum af en bil langs en eller anden vej. Fordi det kommer ikke til at ske. Vi har en folkevogn Passat, og det er en det er en lang Laban, vil jeg sige, hvis I ikke kender den. Den er ikke sådan mega lang foran, hvilket er godt, fordi afstandsbedømmelse, det er ikke lige min stærke side. Men den er sygt lang bagud, den her bil. Den er kæmpe lang. Så har vi også sagt, det er nok, ikke? Heldigvis har vi sensorer på bilen, så det går nok. Vi har ikke noget bagkamera. Det er sådan lidt kritisk nogle gange. Og særligt, hvis jeg skal parallelt parkere eller noget. Så yes, sir. Nu vil jeg simpelthen smutte op og kigge i nogle butikker. Jeg kom lige i tanke om, at jeg tror, jeg har pænt meget det samme tøj på, jeg havde på i den sidste vlog. Den der, hvad hedder det? Top fra Sarah, og så min brune blazer. Og så har jeg så godt nok et par denim jeans på i dag, hvor jeg tror, at sidst der havde jeg... Det tror jeg faktisk også, jeg havde på sidst. Men det var nogle andre nogen. Anyway. Må se, hvor meget jeg tør at snakke til jer, mens vi går i offentligheden. Det er jo ikke skide skarpt til endnu, vel? Men jo mere vi gør det, jo bedre bliver vi. Og jeg har allerede gjort det en gang i dag i offentligheden, og jeg er faktisk ret stolt af mig selv, hvis jeg så skulle se det. Så nu smutter vi op. Om ikke andet, så skal jeg nok vise jer, hvilke butikker jeg går i, og ting jeg kigger på og sådan noget. Så lad os gå op og hygge os. Jeg bare kan mærke, at man ikke er den eneste, der har fået idéen om at tage ind til byen i dag. Jeg var lige inde i Sephora, og der var bare... Altså, der var ikke til at komme til nogen af tingene, så det var... Det var super. Så nu prøver jeg at gå lidt videre. Nu går jeg ned til Sarah, og så krydser vi fingre for, at der ikke også er proppet med mennesker der. Men odds are, at det er der, fordi det er der altid. Især herinde midt i byen. Jeg føler altid, det er bedre at tage i Sarah i Fields, fordi der er aldrig lige så mange mennesker, som der er herinde. Så wish me luck. Og til det har jeg da bare at sige wowsy wowser. Hold da op. God vinkel. Hold da op, hvor var der mange mennesker. Ej, og håret. Det kører. Det kører rigtig godt lige nu. Det er selvfølgelig også fredagen efter
Kristi Himmelfarts dag, og som jeg kan forstå, så er der rigtig mange, der holder fri. Ikke bare i går, men også i dag. Og sådan tror jeg, at skolerne måske har fri, eller har haft sidste skoledag, eller et eller andet. Der kan jeg bare godt mærke, at jeg magter ikke mennesker på den måde. Jeg kan virkelig godt mærke, punkt 1, at jeg kommer fra en mindre by, og så bor jeg også lidt ude på landet, ikke? Så sådan, jeg er bare ikke vant til sådan grupper af mennesker. Men det var, altså, det var virkelig på det stadie, sådan at jeg gik for eksempel i Arnold Busk, som i kort så, tror jeg. Og der står jo bare grupper sådan af mennesker, og gangene heller ikke sådan, du kan kun gå én person igennem gangene af gang, og det var også fint nok. Gangene af gang. Men fordi folk vil også gerne kigge på tingene, altså i stedet for bare sådan at gå igennem. Man vil jo gerne kigge på det, der er på siderne. Men så står man bare sådan og venter, og det er jo også fair nok, men der er bare rigtig mange, der gerne vil igennem. Og så gik jeg i Sephora, og det er jo selvfølgelig altid de samme, hvad hedder det, sådan makeup brands stande, som alle gerne vil kigge på. Det er Fenty og Rare Beauty og Milk, og så var der kommet en solcreme, som jeg mega gerne ville have fra noget, som jeg ikke vidste var kommet til Danmark. Det der hedder Super Goop eller sådan noget. Men altså, over 300 kroner for en solcreme. Altså sådan, det er helt sindssygt. Jeg købte en sidste år fra det der Rudolf Care. Hedder det Rudolf Care? Den var også pricey. Jeg tror, det var sådan noget 250 eller et eller andet. Godt nok en SPF 50, hvilket er det, som jeg helst gerne vil putte i mit ansigt. Og den var kun SPF 30, den der. Derinde. Ej. Jeg føler, at jeg snakker med alt muligt, der er mega ligegyldigt lige nu. Jeg tror bare, jeg er sådan lidt overstimuleret eller et eller andet. Jeg føler ikke, jeg havde slet ikke regnet med, at der ville være så mange mennesker herinde. Men jeg ved ikke, hvad jeg lige har tænkt på. Jeg skal have fundet en løsning til det her kamera. Jeg kan mærke, at jeg skal have fundet et eller andet stativ, I kan stå på i bilen, som vi kan sætte op. Fordi det ville være så meget federe at kunne sætte jer på et eller andet sådan her, så jeg bare kunne sidde og snakke. Ikke? Synes I ikke også det? Det synes jeg. Men nu vil jeg i hvert fald køre ud herfra og skal sætte GPS'en tilbage til Hellerup, og så skal jeg virkelig tisse. Det bliver det første, der skal ske, når jeg kommer derind. Og så må vi se, om Simon han er færdig. Den er 22, og jeg har kørt fra ham endnu, så det er jo meget fint. Men altså, jeg vil hellere også være på vej derind, end at han ringer og siger, at han er færdig, og så er jeg ikke kørt endnu. Så nu går turen til Hellerup, og så skal jeg stoppe med at snakke noget. Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed,